ลูกเกียร์แควกันลูกเกียร์แควกันไหมลูกเกียร์พอไหม Oh, yeah, yeah, fuck it, that's the problem. Come, come, kill. Nice, boy. Got kill. Nice. Knock. Knock. Troll the player. Come to patient. Du har den 100 også. Nice. Bro, jeg har stadig noget kills. Lige herude. Okay, trash. Jeg fik en. Nice. Endelig kill, bro. Nice. Kom på en! Jo, den har 4 HP, 4 HP. Trash. Han går op. Fuck, det tog lang tid. 200 for den. Kan du lige komme og gå væk, så jeg lige kan få de her minis? Kom, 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 kom. Done the way. Du er bare så gammel af ændret, mand. Spice, spice. Jeg er nok en en. Hvor meget jeg er på dem. Nej, ikke min. Headshot. Boom! Med, skal vi også med? Skal vi hænge med en bøtte? Har du kun 12 kills? Treasure er 26. Jeg har 16. Ja, jeg har 12 kills. Nice. Bare prøv at fake hans rest nu. Prøv at fake hans rest nu. Sæt en fake. Nej, han finisher. Nej! Har du... Hvad har du? Let's go. GG, boys.